Nu er det tid til at fokusere rigtig meget på daginstitutionerne. Jo bedre daginstitutioner vi har, jo bedre skoler. Jeg drømmer om en skole, hvor alle kan udvikle sig. Jeg drømmer om en skole, hvor vi også kan prioritere de dygtige elever. Vi skal være uddannelsescentrum. Jeg vil gerne sikre, at alle børn fra 0 til 5 år får den allerbedste start på livet med masser af læring, god kost og masser af leg. En kommune, hvor der er plads til både børn og voksne og bedsteforældre. Vi må ikke glemme landdistrikterne, for her der leves også liv. Vi skal have mange flere til at flytte til Guldborgsund. Jeg drømmer om mere fokus på vores erhvervsliv. Gang i iværksætterkulturen. Jeg kæmper for en motorbane i Guldborgsund Kommune. Jeg drømmer om at få Flemming Jansen som borgmester. Bedre forhold for foreningslivet. Mindre bureaukrati i forhold til foreningslivet. Jeg drømmer om en kommune, hvor vores erhvervsliv og borgernes gode idéer virkelig kan komme til udtryk. Flere valgmuligheder for alle borgere. Jeg drømmer om et bedre samfund. Sundhedsfremme og forebyggelse giver mindre lidelse og færre offentlige udgifter. Derfor vil jeg have sundhedsfremme og forebyggelse ind i hele Guldborgsund Kommunes virksomhed. I Venstre tror vi på, at vi kan skabe en bedre kommune for borgerne i Guldborgsund. Det vil vi kæmpe for.